Ja, bare svømme noget mere med det. Det er en fin fisk. Den der er en under. And call you all, kid. Kan du holde hovedet oven vandet, så er det lidt nemmere at få i nettet. Du må godt frembremse lidt med det. Ikke for kort lin. Ikke så ingen bund der. Op til den. Nogle bælfisk, det var jeg sgu da. Der er der mere end 3 kilo da. Hvad så? Har du noget at pille af med? Ja, jeg har noget at... Slå en hjelm med? Ja. Nå, okay. Så er det ikke noget, jeg lige har indtil. Den er godt tyk, hva'? Den er lidt rundt. Den er lidt rundt. Den er godt krog. Nå, så er den lige rent nogle steder. Ja, men jeg synes da. Det er lidt rundt, den her. Lige nu, så virker det, måske, fordi jeg har flået på. Ja, den krog er både i over- og undermund. Thank you.
nok han lidt væk fra kant her. Kom ikke det. Hvad siger vi, 70 cm? Skal vi lige ind der vente om? Nej, ja. Ikke lige knappen op. 68. Ja. 68. Jeg er bare lige tæt. Og jeg havde lige ved en op foran. Det er ikke så mærke, den her den bare lige så. Og det er helt her, ikke? Den så ind i en dyb rand her. Ja. Har du en vest med, eller har du? Ja, det har jeg. Det har jeg. Vi kommer tæt på fire der. Så prøv med den. Det er 0,5. Ja. Så lykke, hvad jeg skal. Er det?